Og nu du selv påpeger det, jeg er etnisk dansk, og jeg er ikke muslim. Og jeg har så rigtig gode venner blandt mine naboer, som er muslimer. Vi kan altså godt tale sammen. Den er jo ikke lavet for at ramme mig. The Danish government, they are saying that it's just to helping you, to assist you, maybe to have a better life, a new life and a better life. You are okay with them? Altså, jeg mener overhovedet ikke, de har ret i alle de ting, når de siger, kalder det en ghetto, kalder det et parallelsamfund. Jeg har boet her nu i 8 år, nu 9 år, fordi jeg er flyttet. Og jeg kan slet ikke genkende det billede, altså de associationer, man får, når man hører ordet ghetto.